Jeg hedder Nicky Gregorio og kommer fra virksomheden Intelligent Systems. Intelligent Systems laver, som navnet siger, intelligente systemer. Men vi er fokuseret på det, man kan kalde smart factories og smart warehouses, hvor vi laver det software, der gør dem smarte. For nogle år siden, der redefinerede vi, hvorfor vi eksisterer som virksomhed. Og det why, vi kom op med det var, at vi skulle gøre det nemt at anvende robotteknologi og automatisering sammenkædet med digitalisering. Det er noget, der er ufatteligt svært, men vi vil prøve på at gøre det så nemt, så alle kan anvende det en gang i fremtiden. Det vi laver, det er software, der binder automatiserede fabrikker og lagersystemer sammen. På den måde, at vi henter informationer fra IT-systemer, forretningssystemer, f.eks. webshop eller kundeordresystemer, og får at finde ud af, hvad der skal produceres, eller hvad der skal pakkes og sendes ud, får det fundet frem, instrueret maskiner og robotter til at finde de rigtige ting, får det pakket, sendt informationerne til de rigtige processer, og sørge for, at tingene bliver pakket på den rigtige palle og sendt med den rigtige vogn og sat med den rigtige etiket på, så kunderne får det, de har bestilt. Jeg oplever omgangstonen som værende utrolig imødekommende og flink, og der er altid et godt humør og smil på læben. Det er okay at arbejde på skæve tiver, det er mere end okay. Igen, det er noget, man i teamet afgør. Skal man til tandlægen, går man til tandlægen. Individualitet, ikke? Fylder meget her i virksomheden også. Efter bedste evne giver vi de rammer, der er nødvendige for det enkelte. Vi forsøger at designe det job, vedkommende har. Vi forsøger at give alt den rum og mulighed, det nu kræves for, at man kan leve det liv, man nogle gange gør som individ. Vi søger flere profiler. Vi søger backend-udviklere, vi søger full-stack-udviklere, vi søger udviklere, der trives i at udvikle avancerede systemer med moderne teknologier. Vi søger også udviklere, der ønsker at arbejde med frontend. Vi søger udviklere, der er i stand til at arbejde med avanceret software og udvikle løsninger, der simpelthen gør en forskel for vores kunde. I Intelligent Systems, der laver vi simple løsninger på komplekse problemstillinger. Tak for jeres tid.